Morten Broager, direktør for rengøringsfirmaet Panorama, han skulle give sit første interview angående en ansat, som hellere ville være på kontanthjælp end at arbejde i hans rengøringsfirma. Pressen, de var massivt til stede, og det resulterede i tumult og drama. Hvorfor vil du så ikke fortælle mere nu, kan man sige? For jeg ønsker ikke at udlevere oplysninger om en forhåndværende ansat. Men det har du jo allerede gjort. Ved at i den sag, vi alle sammen... Det var en generel betragtning, hvad vi havde gik det galt med kameramanden. Ja, jeg kan sige, at fotografen her, han hedder Dennis Becker, han brækkede faktisk 3 fingre. Her for natholdet vil vi meget gerne ønske ham rigtig god bedring. Og der må vi også konstatere, at den gode herr Becker, han blev simpelthen mediekrigens første offer. Men den her hændelse, den hændelse, vi lige så, den fik nyhedscheferne på både DR og TV2 til at beklage hændelsen, blandt andet i TV2's presselogen. Det var faktisk så massivt, at selv Godmorgen Danmark kom med en form for slags undskyldning. Det her optrin, det var, jeg må også bare sige, jeg sad og så det derhjemme, ikke? Med min kone, og jeg tænkte bare, det foregår simpelthen ikke. Simpelthen man bliver en lille smule flov på sin standsvejne, når man ser sådan noget tumult her, ikke? Lige der kunne man godt forstå, hvorfor vi ligger nede og roder blandt brugtvognsforhandlere og politikere, for den sags skyld også, ikke? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Og Morten Resen og den dejlige Stephanie Surik har fuldstændig ret. De kommenterer på, at deres kollegaer måske lige var en tand for aggressiv i jagten på den gode historie. Det klinger bare lidt hul, når man så 10 minutter senere i selv samme Godmorgen Danmark-program alligevel også lige vil sutte en lille bitte smule mere på faldebolsjet. Fordi nu viste vi jo klippet med kameramanden fra før, ikke? Ja. Skal du bare herover. Skal du gætte? Hvor han faldt hen? Hvad er det? Det er det gerningsstedet. Nej! Jo, altså, det er simpelthen det er her, det sker. Det er altså det er gået ja. Hårdt ud over... Ja. Der kommer måske en lille regning på et stykke. Hvad er det her? Det aner vi ikke. Nu stiller vi den sådan her, så får vi at se, om Tivoli opdager det. Det gør det givetvis. Ja, det er flot. Spørgsmålet er, vi kan godt sende en kop til Dennis Becker, ikke? Han står i øvrigt her i rammen. Vi kan sige god bedring til vores gode kollega over på DR. Der står du, Dennis. Jeg ved ikke, hvordan du vil drikke af koppen, når du... Okay, det finder du ud af.